Du ankommer til højskolen søndag den 16. august. Du bliver taget imod af velkomstkomiteen, som du genkender fra velkomstmailen. Efter du har sat din bagage på værelset, skal du og de andre nyankomne elever mødes til samling i fællessalen. Her byder forstanderen velkommen, og på rigtig højskolemanér synger I sange fra højskolehåndbogen. Lærerne fortæller, at I elever altid kan komme til dem, hvis I oplever udfordringer eller har det svært, og at I kan bruge højskolehåndbogen til at søge om gode råd samt kontakte dem, hvis I har det svært. I bliver herefter præsenteret for den første aktivitet, hvor I skal gå til jeres værelser og hilse på jeres værelseskammerat. Ligeledes bliver I bedt om ved hjælp af højskolehåndbogen at tage en selfie sammen og aktivere jeres digitale værelse i højskolehåndbogen. Herefter følges du og din værelseskammerat tilbage til fællessalen, og I sætter jer ved siden af hinanden.